Vi har nu fået penalhuse, musimodder og store musimodder. Hvis I vil have dem, så køb dem på link i beskrivelsen, inden det er for sent. Hej sammen og velkommen til endnu en video kanal. Og i dag, der spiller vi Minecraft på Marit Mode. På Marit. Vi skal spille Minecraft på Marit Mode. Og det er faktisk fordi, at jeg har faktisk før spillet Minecraft på umulig mode og på baby mode. Og nu på market mode, altså nightmare. Og det vil sige, at alt er sværere, end det var på umulig mode. Hvilket er lidt mærkeligt, fordi umuligt, hvis I ikke så video, hvor jeg spillede på Minecraft på umulig mode. Så se den lige, fordi så kan I se, hvor svært det egentlig var. Og det var umuligt, vi klarede ikke Minecraft. Uh, men, i dag, der vil jeg faktisk prøve hårdere. Jeg vil prøve, jeg vil, jeg vil virkelig prøve at klare Minecraft den her gang. Og twistet er... Okay. Okay, jeg prøver bare at hugge træ, og så kommer der en besked med... Du skal have lavet nogle tools, er det den siger til mig. Okay, tak fordi jeg kan man dø. Jeg er i gang med at dø. Tristet er den her gang, at jeg ikke ved, hvad der kommer til at ske. Fordi jeg har ham, der har lavet den her modpack. Han hedder Fundy. Og. Eller ikke Modpack, men ham, der har lavet det her. Han hedder Fundy. Og. Øh, hvad hedder det? Han har øh, lavet en video til, hvor det er. Åh, oh, jeg kan man dø. Vent. Er Okay. Ja, Og det er bare super duper fedt Det er også fint nok at dø lige nu Fordi vi alligevel startede lige fuldt ud og sådan noget Men han har lavet en video hvor det er han Hvad hedder det Går igennem hvad man kan i den her modpack Men den har jeg ikke set Det er nemlig det der er specielt ved den her Så jeg aner ikke hvad der kommer til at ramme os Og der er måske også nogle af jer der heller ikke har set den Der er sikkert også mange af jer der allerede har set den video Men der er nok også mange som ikke har set videoen Så derfor så tænker jeg at vi i dag prøver os, at om vi kan klare Minecraft Og se nu tager vi ikke skade for nu har vi nemlig en pickaxe og selvom pickaxen ikke er det man bruger Så tager jeg åbenbart ikke skade nu Og det er jeg rigtig glad for Så jeg tror jeg miner rigtig rigtig meget træ nu Bare lige for at jeg ikke skal begynde at tage random skade midt i det hele Men jeg tænker at vi i dag skal prøve at se om vi kan klare Minecraft Altså dræbe enderdragen på nightmare mode Og det skulle da lige, lige være lidt svært tror jeg Jeg ved det ikke Jeg ved ikke om det er svært Vi må prøve at se når det bliver nat hvad, hvor solen er lige op. okay så vi har masser af tid lige nu Vi skal have fundet mad, og vi skal helt sikkert også have fundet øhm, en cave eller et eller andet under jorden Vi skal, eller vi skal ikke finde noget under jorden, vi skal i hvert fald have lavet et eller andet hus For vi skal ikke være oppe, åh oh, hvad sker der der, der er et eller andet der. Men vi skal helt sikkert ikke være oppe nogen steder når det bliver nat Fordi det her, det er på marit mode, og det er sværere end, øh, hvad hedder det, en umulig mode sværere end umulig mod Hvordan er det overhovedet muligt, at det er sværere? Altså, vi, vi tager allerede skade ved at hugge træ Så, og der har ikke været nogen monstre endnu, hvilket var det, der var det, det svære ved, øh, ved umulig mod Det var alle monstrene. Det var, det var umuligt, stort set. Okay, men... Vand. Okay, jeg ja, det går hurtigt ned. Så er det der. Kan I se boblerne der? Jep, det er det helt samme som, øh, som før. Der er en kylling. Der er kyllinger derovre. Jeg håber ikke, de har, gjort. har han gjort et eller andet sådan, så kyllingerne ikke... Okay, okay, jeg kan dræbe kyllinger. Ja, det, det er jeg glad for, det er jeg faktisk virkelig glad for Jeg kan bare, åh, oh, der har iron der Det var faktisk ret heldigt Okay, jeg kan dræbe kyllinger, det er jeg super glad for Uden, de slår ikke tilbage, eller Ah, der er en charge creeper, okay, der er en charge creeper Og det var, det kan jeg også huske Sådan var det også, da jeg, da jeg spillede det før Der var det også charge creepers Yep, okay, fedt nok Jamen, vi laver da lige en stone pickaxe her Og så miner vi lige noget iron Okay, vi vil også gerne lige have en måde at kunne komme op på uh, Så vi lægger lige den der, så vi hurtigt kan komme op Det her, det er minecraft på umulig måde, okay eller det er ikke umuligt mode hvad jeg snakker om. Det her det er Marit mode Nightmare mode har han kaldt den her Og det skulle åbenbart være sværere end umulig Jeg har også Der er faktisk også en anden øh, version han har lavet Som hedder øh, Umulig plus plus Impossible plus plus Og den har jeg ikke spillet Og den skulle være sværere end umulig som vi spillede før Men Mareridt mode som vi spiller nu Den er sværere end dem alle sammen Og det er jeg lidt bange for Jeg er lidt bange for At hvad der kommer til at ske Men nu ser vi Nu ser vi Vi har allerede fået 5 iron og med Åh, oh, det er godt. Jeg tænker, at planen er lidt, at vi kommer til... Ved du hvad, nu gør jeg lige sådan her. Nu tager jeg lige den her crafting table med mig. Men jeg tænker, planen er, hvis, hvis vi skal klare den her... Altså, hvis jeg virkelig faktisk skal prøve at klare Minecraft lige nu på Marit Mode, så tænker jeg, at vi faktisk skal have dræbt en hel masse dyr og få en hel masse mad. Og så skal vi under jorden. Nu begynder det at og jeg håber ikke, at den gjorde det eller andet, så regnen skader mig, eller hvad der... Det ser ikke sådan ud, og det er jeg glad for. Jeg er glad for, at det bare er helt normalt regn. Men vi skal have dræbt rigtig mange dyr, så vi kan overleve under jorden i lang tid. Og jeg, jeg, tænker faktisk, at jeg skal prøve at lade være med at hoppe og løbe samtidig. Fordi det gør, at jeg, øh, at jeg mister mere mad, og vi skal virkelig spare på maden. Så jeg tænker, at jeg skal kun hoppe, når det er nødvendigt. For eksempel hoppe op på den her. Ellers så hopper jeg altså ikke. Fordi vi skal spare. Ah! Åh, oh, chok! Åh, oh, chok! Jeg fik seriøst et chok. Jeg troede, der var en creeper, eller et skelet, eller et eller andet. Ej, jeg fik seriøst et chok. Der stod, at jeg tror, jeg tror, der stod, at jeg skred og slog mig, eller et eller andet. Jeg skred, hvor det var glat nok, eller sådan noget. Ej, jeg fik et chok. Ej, jeg fik da et kæmpe chok. Det må I da ikke gøre mod mig, det der. Jeg tog skade, jeg var lige mega bange. Okay. Okay, jeg skred bare. Jeg tog ikke engang, det var ikke engang særlig slemt. Jeg fik bare et chok. Okay, vi videre. Og der stod, nu tog jeg skade igen, og der stod, jeg faldt over en sten. Og jeg, jeg løber på græs, og hvordan kan jeg overhovedet falde over en sten? Der er ikke engang stene her Eller sten Okay Vi skal Vi skal i hvert fald have noget kul der Det tænker jeg kunne være meget godt Men Vi skal godt Det begynder at blive nat jo Det begynder at blive nat Okay Og vi har ikke fundet nogen flere dyr lige nu Hvad kan vi mere lave øh, mad af Vi kan selvfølgelig lave nogle seeds Og sådan noget ah, uh, okay Det er godt det her Det er rigtig godt Så snart jeg begynder at se monstre Der bare sådan spawner random steder Så går jeg ned under jorden Så hurtigt jeg overhovedet kan Åh oh, der er sådan nogle berry ting her ej, det er godt, og der får os Det er virkelig godt, vi kunne jo også lave en seng Der er en creeper derovre, wow, den skal vi lige passe på Vi kunne også lave en seng, øh, sådan så, øh, Så vi kunne sove natten væk Det ville jo være virkelig Hvis vi kunne lave en seng, ikke Så kan vi sove natten væk lige nu Lige nu, inden monsterne begynder at komme Alt for meget, godt, ja, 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 vi skal lave Vi skal lave en seng nu, okay Okay, vi laver en seng ha! Please, der ikke sker noget, mens jeg ligger her Come on, kan jeg sove Jeg havde et mareridt Ja, der stod, jeg havde den mareridt. Og jeg kunne ikke sove. Det er stadig nat. Ej, det mener du ikke. Men det vil sige, at jeg ikke kan sove. Skal vi prøve igen? Vi prøver lige en gang mere. Der står, nu er jeg ikke, nu er jeg ikke træt. Men det er nat, jeg er træt. Ej, så vi kan ikke sove. Ej, det mener du ikke. Okay, vi kan ikke sove natten væk. Det er jo super du er fedt. Det er rigtig fedt. Og oh, der er en kylling der. Der er en kylling der. Okay, godt nok, jeg har ikke set det virkelig heldigt At der ikke kan set Nej, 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 nej Nej, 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 nej Nej, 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 nej Okay, spider Spiders er ikke sjove Specielt sådan nogen, der løber super, super hurtigt Og specielt sådan nogen, der, der er poison spiders mm -hmm. Mm -hmm. Nej Nej, nej, nej Nej, nej kan du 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 være så der random cave spiders Okay, hvis jeg siger, der er et skelet der godt Jeg er jeg er den, der er smuttet. Jeg er, er officielt den, hvor du har, vi graver sådan et hul nu. Jeg gider simpelthen ikke det. Jeg gider simpelthen ikke det mere. Altså, det er super duper neden. Godt nok. Vi er nede i et hul. Vi er selvfølgelig nede i et hul. Ah, okay. Okay, der er cave spiders der Hvorfor spawner der cave der så ovenpå? Det er ikke sjovt. Okay, vi graver lige ned. Du skulle lave nogle tools. Jeg skulle bare min dirt. Rolig nu. Jeg min dirt. Jord, det er ikke engang slemt for hånden. Jeg kan forstå, hvis jeg skulle mine stone med hånden. Det er bare jord. Okay, godt nok. Vi graver af. Vi mister snart. Oh, Aloysia. Okay, vi mister vi vores crafting Vi har vores crafting team Godt nok, vi ligger der. Og så laver vi lige... Det gør at vi at få noget træ med. Det er faktisk virkelig godt. Så laver vi lige hurtigt nogle flere tools. Okay, jeg fik et chok der. Det må I meget undskylde. Og så laver vi også lige en ovn. Så vi lige hurtigt kan... Øh, uh... hvor sætter jeg den? Jeg satte der. Så vi lige hurtigt kan smelte vores jern. Okay. Indtil videre går det meget godt. Jeg tænker faktisk, at jeg gerne vil have vandet her til at flyde herned kan jeg få det til at flyde ned, så det rammer lige her? Fordi hvis det er, vi dør på et tidspunkt, så har vi lavet et hul lige der, hvor vi spawner, så kan vi bare hoppe herned. Og hvis der er vand nede der, ikke? så hopper vi herned, og bum, så har vi vand. Det er faktisk virkelig smart. Så hvis jeg gør sådan der, øh, og gør sådan der, ja. Okay, ved du hvad, jeg tror det er fint. Okay, jeg ser noget dernede. Ja, den ser også mig. Okay, godt nok, men der er vand imellem. Hvilket er super, du godt. Okay, der står nogen dernede, og de har armer på, og de er alle sammen babysombier, det havde jeg lige glemt. Alle sammen med dem er babysombier. Og alle sammen med dem har noget armor på Og det er jeg super duper glad for Okay, så vi miner lige det her jern Jeg tænker vi skal have noget armor på Det vil vi rigtig gerne Kan vi lige finde? Okay Og så var der også noget andet iron Der var, jeg står bare her, godt nok Okay Det ser faktisk godt ud det her Det tegner okay En anden ting som mange fik sagt øh, i sidste episode Det var at Jeg skal lave et skjold Nu er jeg lige, mens jeg lige siger det Så glemmer jeg lige hvordan man laver et skjold Nej, det er sådan der Godt nok var du hvad? jeg laver et mere Bare lige fordi, jeg skal have skjold ved du hvad, jeg laver et mere Jeg skal have rigtig mange skjold Fordi Hvad hedder det øhm, Skeletter De skyder med pil Og det var nogle dødbringende pil Jeg tror at et skud Eller måske to skud Så døde jeg Og hvis jeg har et skjold Så kan jeg blokere det Og det er også Kan jeg også blokere Creeper charges Eller creeper explosions Det ved jeg ikke om man kan Men i hvert fald Skeletter kan jeg blokere Og det Er altså virkelig godt Så jeg skal have en hel masse skjold Og nu har vi noget mad To der Og så har vi det sidste her Og så har vi faktisk også Tre skjold og Så tænker jeg det næste er, at vi laver uh, Iron Chestplate. Og i hvert fald også et Iron Svær og en spand. Helt klart en spand, så vi kan, hvis vi rammer lava, eller bliver sat, vi bliver sat i hvis der er et eller andet monster, der sætter i jeg tror det var, uh, det var, hvad det, skeletter sidst, der satte i så kan vi slukke vores ild med vand. Og hvis vi møder lava, kan vi også lave det om til obsidian. Det er så godt. Så vil du være indtil videre, så går det faktisk meget godt. Og mens det lige er dag, og jeg husker det, så gør ej, jeg havde, lige lavet, jeg havde lige lavet, en helt frisk økse. Jeg, jeg, havde lige lavet en helt frisk økse. Og, og så, skal du gøre det på den måde? Skal du være, skal du være på den måde, er, er, det meningen, at du skal være så ond og irriterende, hva? Må du være, okay, fedt nok. Jamen, de går i stykker jo. Det gør, så, det gør sådan nogen jo. De går bare random i stykker. Selvom man lige har lavet dem, så går de der super meget bare i stykker. Nå, no, men vi skal i hvert fald have en hel masse træ. Fordi jeg tror ikke, vi finder... Hvad var det, der lige blev... Der var et eller andet græs. Kommer jeg til at smadre Det gjorde jeg sikkert. Okay, men vi kommer ikke til at finde tre sådan mere, tror jeg, fordi vi skal ned under jorden. Så øh, det er godt at have noget tre. Og der er vand her, så hvis vi gør sådan der. Og går herned. Okay, nej, nej, nej. Oh, vi, fik den. vi fik vandet tilbage. Okay, godt nok. Så det vi gør nu, det er, vi tager i hjernet. Vi tager det her, og så miner vi dem her. Og så, så skubber vi altså derud af. Oh, vi skal lige hurtigt have øh, noget mere armor. Ja, yeah, vi laver to stykker, mere lidt bange for, at jeg tror også, at det her går i stykker ret let. Så det vi gør, ikke? Der er faktisk også lavere øh, to iron svær mere. Hvis nu de går i stykker på en eller anden måde, så er det rigtig godt, bare, at vi bare har øh, nogle iron svær For de skal vi altid tage dem tilbage igen. Ikke? Så vi har vores økse, nej vores skjold, og vores svær, Der er et skelet. Der er allerede et skelet. Den skyder på os. Ja, vi er Ha, <laughs> det er det dumme skelet. Og den skyder med ild. Den skyder nemlig med ild. Okay, vi spiser lige noget af vores mad. Og. Oh. Glemte du, at du var vegetar? Åh oh, nej. Åh oh, nej. Er jeg vegetar? Nej vel? Er jeg vegetar? Ej, det mener du ikke. Er jeg vegetar? Hvad gør jeg så? Må jeg ikke spise kød? Ej, nej, nej, nej. Jeg er blokeret! Okay, men Er jeg vegetar? Ej, det er jeg ikke så, er der æbler. Så spiser jeg bare æbler. Okay, vi graver lige ned, fordi det bliver vi simpelthen nødt til. Jeg gider ikke at være en del af det der mærkelige noget. Vi har ikke noget mad nu, åbenbart. Hvilket er meget mærkeligt. Okay, vi har ikke noget mad. Ej, det mener jeg ikke vel. Har jeg lige fundet en mineshaft? Jeg har fundet en mineshaft. Det er godt. Det er super godt. Okay, vi tager lidt kul, men det behøver vi heller ikke så meget af. Der er selvfølgelig et skelet derovre. Nej, det er en spider. Det er mig, der ikke ved, hvad, hvad ting er. Den der, den slår hårdt, men... Ja, yeah, den er død. Vi, vi har dræbt vores første monster. Ja, okay, kan vi tage det her? Det kan vi. Ja, det kan vi. Okay, jeg troede faktisk, man skulle have en bedre pickaxe. Men, det kan vi. Redstone skal vi ikke rigtig bruge. Der er en spawner. Der er en spawner lige der. Og jeg tror på, den. Jeg er trådt på en sten. Og det er også super uheldigt. Okay, så det vi gør, det er, at vi siger, fakler. Ja tak. Og væk med dirt. Ej, nu må du stoppe. Jeg træder. Hvordan kan jeg være så klodset og falde over så mange sten? Okay, kan vi lige sætte en hel masse fakler der? Og så lige dræbe dig. Kan du lige hurtigt dø? Bare lige hurtigt. Jeg skar mig selv, står der. Okay, jeg skærer mig selv. Okay, hej med dig. Kan du også lige hurtigt dø? Bare lige hurtigt, inden uh, de, du kommer ned og prøver at dræbe mig. Okay. Golden apple? Ja. Yeah. Uh, hvad vil vi? Ikke, okay, vi kan have en blomst. Vi. Uh, vi gider ikke have noget af det her. Vi måske gerne have dem her. Okay, fedt. Uh, Hård sammer Nanetæk. Ved du hvad, Vi skal bare klare Minecraft. Jeg behøver ikke at navngive en hest. Ej, det mener du ikke. Der kom en skelet og dræbte mig. Ej. Okay, vi klarer den. Vi klarer den. Vi løbed. Vi er dem, der er Ah, der er så mange monster. Okay. Ja, det er super du var ikke særlig godt det her. Det er super du var ikke særlig godt det her. Okay, vi hopper ned i et hul, som jeg gravede lige før. Og der er sådan en creeper. Åh, oh, der er et eller andet hernede. Åh, oh, jeg ramte mit hoved. Jeg ramte, jeg faldt ned på hovedet. Hvordan er det overhovedet muligt at falde ned? Hvordan er det overhovedet muligt? Ja, yes, okay. Åh, oh, det er langt ned der. Det er virkelig godt. Det er godt det her. Okay, jeg gider ikke engang tage en chance. Vi gør sådan her. Og så tager vi længere ned. Åh, oh, det er godt. Det er et godt sted der. Vi skal bare ned til, hvad hedder det, øh, til Bedrock. Fordi vi skal ned og finde noget at så vi kan komme til Nether. Nej. Okay, jeg jeg faldt over en pind. Hvordan falder jeg over en pind? Jeg er nede i en cave. Hvem har lagt pinden hernede? Det vil jeg vide. Vi er på lag 23. Okay. Vi kan faktisk godt gøre det jeg tror jeg. jeg tror det er muligt. Det er muligt. Vi skal bare lige finde ud af at komme til Nether. Fordi... Okay. Guld... Okay, vil jeg kunne jeg godt tage, men det behøver jeg ikke rigtigt. Se, det her er ikke det er godt, fordi det vi så gør ikke, det er, at vi lægger... Ej, nej, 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 jeg skulle... Jeg skulle bruge vand. Ej. Er det en bug? Selvfølgelig er det ikke en bug. Jeg spiller Minecraft på Marit mode. Det er ikke en bug, det der. Det mening. Så nu er jeg nødt til... Jeg blev for... Jeg tænkte i starten, at jeg bare kunne lave sådan en... Uh... sådan en uh... nether... Eller hvad hedder det? Lave og, øh, og, vand neder på tal. Men jeg har det lidt som om, jeg bliver at finde diamanter og så lave obsidian. Og så... Ej. Okay, ved du hvad? Jeg troede, det ville være let at klare Minecraft. Jeg har givet det et forsøg. Det er godt nok svært. Jeg gider snart. Hvad? Okay, fedt nok. Jeg vil lige være at sige... You're boiling in your arm. What? Jeg, jeg koger i mit armor. Er mit armor for varmt nu? Åh, oh, vent. Okay, nu koger jeg ikke med. Nu koger jeg. Okay, vi skal blive i vandet. Okay, fedt nok. Men heldigvis så har jeg fundet vand. Og det var det, jeg, det var det, jeg ville prøve at sige. Okay, vi skal ikke have armor på. Jeg koger i mit armor. Ej, det mener du godt ikke. Okay, fedt nok. Og jeg tror også, jeg har fundet en ravine. Det nej, er... nej, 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 nej. Okay. Okay, hvor putter vi den her? Okay, vi kan bare ikke spise kød. Hvilket, jeg vil bare gerne prøve. Kan jeg ikke lige prøve at spise noget kød? Okay, ved du hvad? Uh, vi tager lige den der væk. Jeg prøver lige at spise kød en gang mere. Okay, så tager vi noget andet kød. Ikke? Så tager vi kyllingen kød. Selvom Altså, vegetar, men vegetar, ikke? Ja, nej, okay. Ud med det kød. Kød, ud. Åh, oh, nej. Åh, oh, nej. Ja. Okay, jeg har et liv. Jeg har et liv. Ja, okay. Vi har æbler. Vi har næst, jeg har næsten bare døsen, så jeg har fået fuld Jeg kan også spise golden apple. Det har vi. Vi har golden apple og et æble. Det er det eneste, vi overhovedet har. Åh, oh, nej. Okay, vi har fundet en Er der... Der er monster. Okay, der er et skelet. Der er skelet. Er der, er der, er der diamonds? Det ser ikke ud som om der er nogen diamonds her, men der er i hvert fald mange monster Der er mange monster oh, Nej, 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 Det er et stronghold Åh, oh, nå, no, vent, vent, vent Har jeg fundet et stronghold? Har jeg fundet et stronghold? Okay, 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 okay Problemet er bare, at vi skal have fundet nogle RFN'er Så vi bliver lidt, åh, oh, jeg har ikke mere vand Jeg havde vand lige før, nu er jeg ikke mere vand Heldigvis er det her faktisk ret tæt på det, hvor jeg spawnede så hvis jeg dør, kan jeg sagtens bare komme hen igen. Okay. Okay, kan vi lige... oh, nej, det, det, kunne vi så ikke. Har vi en hel masse blocks? Det har vi. Og vi skal ikke have noget armor på, bare vi skal løbe rundt uden armer på. Okay, der er monster dernede, ikke? Yes, okay, godt nok. Det vi så gør... Vi skal det op. men vi skal også finde en nether portal. Ja. Yeah. Yep, kan I lige smutte? Åh, oh, du blev ramt i en anden pil. Gå hjem. Gå hjem. Du bliver ramt i en egen pil. Okay. Godt nok. Vi tager den stille og rolige vej. Der er virkelig ikke nogen diamonds her. Okay, hej med jer. Hej med dig. Ej, nej, nej, nej. Det, kan det må du ikke gøre. Okay, hvad, hvad, hvad gør vi? Åh, oh, der er noget deroppe. Du, vi, vi blokker os lige op her, ikke? Vi blokker os stille og roligt op her. Der, må, der, er ikke nogen skeletter, der er skyde på mig, eller? Der er et skelet lige der, der skal have mig skyde på mig. Ja! Sådan! De arbejder sammen med muligt. Okay, det er faktisk super godt det der. Det er super du. godt. I bliver bare ved med at skyde på hinanden. Det er jeg er super glad for. Så kan vi op til det her bibliotek i mellemtiden. Nej, der flyver så nogle ting rundt. Der flyver sådan nogle ting rundt. De der den der flyver, den der flyver, ting, kan jeg, se den der der. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Er der kister? Der er kister. Reptile smite. Det skal jeg bare ikke bruge til noget som helst. Det er bare super meget roligt i kister det der. Okay, hvad gør vi her? Hvad gør vi her? Uh, okay, vi skal passe meget på. Vi kunne godt klare Minecraft. Jeg ved ikke, hvordan vi dræber Enderdragen. Men, men vi kan da godt prøve på vi, Det kan vi da godt prøve Der er en kiste der Har vi taget den? Den har vi taget Ja, det er en kiste vi har taget Okay, der er en ting derovre Vi skal bare over Til øh, Til portalen Men problemet er Vi skal have de der ændre ting Fordi ellers så kan vi jo ikke kan vi jo ikke klare noget Og den får vi først ved at dræbe blazes Og endermans Det bliver umuligt det her Okay, nu er det simpelthen bare med at gå rundt og lede Hernede i de her jeg skal så meget finde det dumme stronghold Og jeg må ikke spise noget mad Og jeg har lige dræbt en spider ting Okay Okay, nej Åh, der er et baby zombie Kan du dø? Kan du dø? Kan du være sød lige at dø? Okay, godt nok Grunden til at jeg sagde at godt nok var mere så jeg, så jeg kunne leve op og få fuld mad og liv Okay, der er en creeper derinde Øhm, um, hej creeper Creeper hvordan, hvordan overlever man overhovedet en creeper? Altså, jeg mener Okay, vi graver Vi graver Det er det, vi gør de graver os forbi, okay, okay, hvad er det? Hvorfor øh? Okay, de, det er også nogle silverfish ting, okay Okay, de gør ting, de gør ting siger dem der Det gør de faktisk ikke, kan jeg se, det er faktisk ret godt, okay vi gør sådan der. Vi har åbnet der dør, det kan vi, men det gider vi ikke, vi går den her vej ned Vi går den her vej ned Okay Det er der, det er der, det er der, det er der Ah, nej, nej, nej Nej, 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 hvordan, jeg er blokeret Jeg er blokeret Der er en enderman. der er en her Nej, kom tilbage Kom tilbage, Enderman! Kom tilbage! Jeg skal bruge den! Jeg vil på vej tilbage! Jeg vil på vej tilbage til der, hvor det var, jeg var. Så jeg ligesom kunne få... Nej, Jesus, hvor er du, Enderman? Enderman, hvor er du? Ej, jeg havde en Enderman! Du skal bare over Åh, den er dernede. Den er der, Den er stadig sur. Den er stadig super du sur. Kan du være så langt og være så sur? Det er overhovedet ikke særlig fedt at være sur. Åh oh, ja, de skyder hinanden! Jaha, yeah, de skyder hinanden! Okay, den der, det skal du. Kan jeg lige... Hvis jeg nu går en længere ned... Jeg kan ramme den. Åh oh, ja. Yeah. Please drop en enderpøl. Åh, oh, hvad er det? Hvad er det, der skyder mig? Hvad er det, der skyder mig? Okay, vi er tilbage. Samme sted. Jeg ved ikke, hvad der skyder mig. Det kunne godt være, der flyver sådan en ting rundt. Det er stadig den der lille ting, men det er ikke pile. Det kan godt være, det er bare den der, der slår mig. Den der, der, kan flyve igennem vægge og alt muligt. Den, er lige den må være alligevel være død. Come on. Okay, hvad gør vi? ned. Op, op. Jeg, jeg, kan ikke samle den ikke op. Nej, altså. Skal... Vent. Den sprang det hele i luften. Og dig der, dig der. Åh, oh, de skader meget. Den sprang det hele i luften. Okay. Jeg ved ikke helt, om jeg overhovedet... He hej. Jeg ved ikke helt, om det overhovedet er muligt at klare den her verden. Altså klare øh, den, det her nightmare mode. Okay, halløj. Halløj. Fordi jeg tror, jeg føler lidt, det næsten er umuligt. Fordi virkelig helsøst. Jeg er kommet hertil, ikke? Den, der skal dø. Den, der skal så meget dø. Men jeg er kommet hertil. Og så er der kun én Eye of Ender. Et Eye of Ender her. Vi skal have sådan 2, 4, 6, 8, 10. Ja, vi skal have 11 mere af de her Eye of Ender ting. Og det vil sige, at vi skal dræbe 11 Endermans. Vi skal til Nether og dræbe sådan mega mange Blazes. Og det tror jeg bare er en lille smule umuligt. Så jeg tror ikke, at jeg kommer til at kunne klare Minecraft. Men vi kom der til et stronghold. Det var måske også ret heldigt, at vi spawnede lige ved sådan et stronghold. Men jeg prøvede altså virkelig at klare den. Den her gang, der try hard jeg. Jeg vil da gerne være ærlig at sige, først, øh, hvad det, første gang der på umuligt, der prøvede jeg ikke sådan rigtig at klare Minecraft. Men der var rigtig mange af jer, der skrev, Øh, ham her han har klare Minecraft? Du, hvorfor kan du ikke klare det? Og sådan noget. Så var jeg sådan, okay, vil du være nu skal jeg virkelig vise. Men jeg kan ikke klare Minecraft. Og jeg har allerede set ham der, Watsi, eller hvad han hedder. Han har allerede klaret det her Nightmare Mode. Så man kan godt klare det. Og jeg kan nok også godt klare det, hvis jeg havde sådan 5 timer. Men nu har jeg brugt omkring halvanden time. Og det er måske stadig en lille smule svært for mig at klare det her. Så ved du hvad? Jeg tror, at jeg vil slutte episoden af her. Og så vil jeg sige. Nej, ja, desværre kan jeg altså ikke klare den her på Nightmare Mode. Kan I klare den? Download. Det. Han hedder Fundy. ham, der har lavet det her. Det er ham, der har lavet alle de her. Gå ind og søg på ham. Og så se hans Nightmare Mode video. Og så lav selv den her. Lav selv en verden med Nightmare Mode. Og så prøv at se, om I kan klare det. Jeg vil selv sige, det er super duper svært, så I kan godt være, at I kan sige, at en eller anden har klaret Men jamen, har I klaret I kan jo kun lære jer, hvis I selv har klaret Så derfor, jeg prøvede, okay? Men i hvert fald så vil jeg egentlig bare sige tak, fordi I kiggede mig med på video. Og husk at subscribe til min kanal, og så er der altså ikke at sige, inden vi ses i næste video. Ej.